Vi er også Frankie Juice i vores kølige produktion, hvor vi laver økologisk, koldpresset juice, ingefær og smoothies. Jeg er en del af duoen, der har startet Frankie Juice tilbage i 2014. Christian og Christian. Og i dag er jeg kommerciel ansvarlig og står for at sætte rammerne for, hvilke produkter vi skal sælge og også meget med i den proces. Vi vil lave et ærligt produkt, et rent produkt, og det endte med at blive et totalt frisk produkt, baseret på andet sorteret råvarer. Jeg hedder Anders Toby. Jeg er driftleder i Frankie Juice i Brøndby. Produktionsprocessen ser ud således, at vi modtager vores råvarer på vores lager. De råvarer de bliver processeret på en pressemaskine, hvor de bliver kørt op på en vaskeanlæg på maskinen, op i en kværn, som der kværner alle råvarerne til en mos. Derefter bliver det presset på vores pressemaskine. Vores problemer førhen var kapacitet. Vores tidlige anlæg kunne ikke lave det samme antal liter til os per time, som vi havde brug for. Derfor blev vi nødt til at opgradere til vores nuværende anlæg. Hvis vi ikke havde lavet den her investering i en større presser fra Flottweg, så havde vi egentlig ikke været effektive nok og omkostningsbesparende nok i vores produktion til at være ude i detailhandlen. Flottweg har leveret et tippesystem til vores bins, som vi får leveret vores grøntsager og frugter i. Et bæltesystem, som fører over til en vaskemaskine. En kværn, som kan kværne vores grøntsager. Det er leveret en bæltepresse til at få presset juicen ud af vores grøntsager. Og et samlet vaskeanlæg til hele systemet. I bund og grund er det essentielt råvarebesparelser og mandetimer. I forhold til vores gamle udstyr, der kan vi producere 10 gange mere i timen. Og så er det simpelthen også det her, vi måske ligger har 10-15% større yield. Og det har en kæmpe betydning nu, når vi også er blevet en lille industriel virksomhed. Effektiviteten på det nye anlæg kontra det gamle er, at vi på det gamle anlæg kunne presse 300 liter per time for en enkelt mand. Det nye anlæg, der kan vi lave 1500 liter per time, stadig kun med en mand. Det der er den store forskel på det, vi har nu til det, vi havde før. Der var der en meget manuel rengøringsproces på, og ikke noget egentlig sipsystem. Det, vi har nu, er væsentligt lettere, hvor vi egentlig kan sippe, samtidig med, at vi står i gåsøjne og kigger på, hvor maskinen gør det, og sådan set bare overvåger processen. Besparelserne, kan man sige, her er, at vi har et væsentligt mere effektivt anlæg, og vores nedetid er ikke tilstedeværende. Så på den måde, der sparer vi en masse ved at kunne køre kontinuerligt på det, uden at have nogen nedbrud. De primære årsager til, hvorfor vi har valgt Flottweg, er effektivt udstyr, som giver os en god yield, og at vi kan presse rigtig meget i timen. Vi har hørt om Flottweg før, at det var en seriøs virksomhed at arbejde med. Servicen var i top, og de maskiner, de leverede, var driftsikre og levede helt op til det, som vi rigtig gerne ville have og havde brug for.